Hedelyskolen blev bygget i et par etaper. Her ses den første etape, som er den gamle bygning. I 1964 blev Greve Kildebrønd Centralskole bygget. Senere blev den opdøbt til Hedelyskolen. I 1954 blev eleverne overflyttet fra de gamle landsbyskoler ind i en helt ny centralskole. I 1970'erne blev den gamle bygning så renoveret. Og skolen fik plads til 1., 2. og 3. klasserne. Men en ting, der aldrig blev ændret, er den gamle fodboldbane. I don't want soda, no bubble gum. Jeg har haft noget blækregning for til dig. Er det rigtigt? Undskyld, kom for sent for jer. Hvorfor kommer du for sent? Jeg skulle mærke kun. Aha, og det nåede du ikke? Nej. Har du lavet din blækregning, som jeg får i dag? Nej. Op med lapperne. Her er der nogle få eksempler på folkeskolerne i 1800-tallet til 1900-tallet. I klasserne har man respekt for læreren. Man rejser altid op, når læreren kom ind, på et tegn for respekt. Og man sagde altid talte dem altid med efternavn. Der var mange i klasserne, men der var aldrig uro, for man havde altid respekt for lærerne. I Danmark er revselsesretten afskaffet i flere omgange. Senest med lovændringen fra 1997 gjorde det forbudt at slå sine børn. Godmorgen, 7. C. Kunne I ikke lige være sidde og lægge iPads ned i tasken?